Vi skal fortælle lidt om de politiske partiers adfærd nu og i fremtiden. Ja, vi vil starte med at fortælle lidt om interessefaktoren. Interessefaktoren har ændret sig for Venstre og Socialdemokraterne. Venstre har formået at følge med samfundets udvikling. Venstres samlede vælgerkorps udgør i dag et bredt udsnit af den danske befolkning, og det kan være erhvervsdrivende og store dele af middelklasserne. Socialdemokraterne har mistet en stor del af forbindelsen til arbejdsklasserne, samt partiets monopol på at være velfærdsstatens garant. Opinionsfaktoren dækker over popularitetsfaktor, som er en kontinuitetsfaktor. Den spiller en vigtig rolle, da partier ikke bliver populære ved at følge politiske standpunkter. Der må først og fremmest være overensstemmelse med det partiet siger og gør. Det betyder, at partiet ikke kan skifte standpunkt den ene dag til den anden. Et brud med kontinuitetsprincippet vil slide på partiets image og værdighed, og det vil ved sidste ende på popularitetsfaktoren. Det giver ikke nogen mening. Nej, det er oppositionsfaktoren. Populisme opfattes som en ideologi, men mere tale om en måde at fremføre politiske synspunkter på. Et populistisk parti behøver ikke nødvendigvis at støtte en fast ideologi. Det bygger som regel på enkeltsager. Populistiske partier vil gerne fremstå som folkets beskytter og hævder, at de aktuelle levevilkår og værdier er blevet truet af en speciel samfundsgruppe eller en speciel politik. Den får næring specielt af store samfundsændringer, hvor folk føler, at de bliver frataget nogle goder og derfor ønsker at finde en syndebuk. Den parlamentariske faktor. Den forstås ved, at et parti må tage til en eller flere koalitionspartnere med henblik på at opnå flertal i Folketinget. Partiet må vælge et standpunkt og holder sammen på koalitionen eller komme med forslag, som bryder modpartens koalitionsdannelse. Specielt i Danmark, hvor flertaktregeringer er mere reglen end undtagelsen, hvor de regeringsbærende partier ofte tager hensyn til de parlamentariske samarbejdsmuligheder i Folketinget. Personfaktor. I moderne politik fylder partiledernes troværdighed og gennemslagskraft mere og mere i offentligheden. Personfaktoren er forbundet med to ting. 1. Partilederens troværdighed og gennemslagskraft. Og 2. Partilederens evne til at kommunikere budskaber til befolkningen. Ydre faktor. Den spiller stadig en stigende rolle for partiets adfærd. Et eksempel på ydre forhold kan være, der kan ændre et parti mulighed og adfærd er demografiske ændringer. Eksempel større andel af ældre i befolkningen. Sandsynlige fremtidige politiske scenarier. Globalisering, digitalisering og individualisering. Okay, i fremtiden vil disse samfundsforandringer påvirke politikken. Der vil være spørgsmålstegn til aktuel fællesskab, staten og vores opfattelse af virkeligheden. Tilsammen beskriver de samfundsforandringer de spændingsfelter, som politikken uden tvivl må forholde sig til i fremtiden. Til sidst vil vi snakke lidt om Molis model. Som vi ser her, så har vi ydre faktor, hvor der går 3 pile ud. Den ene er til interesse, strategi og troværdighed, sympati som politisk person. Og ud fra de 3, der er der en hver, der går ud til hver. Interesse, der er der en pil, der går ud til interessefaktor, som så går videre til standpunkt. Så har vi noget, der hedder oppositionsfaktor, popularitet og kontinuitet, som også går ud til valg af et standpunkt. Under strategi har vi en parlamentisk faktor, som også følger ud til et valg af standpunkt. Og til den sidste, der har vi så personfaktoren, som også følger ud til et valg af standpunkt. Alle de her ting, de skal hænge sammen for at det er vigtigt, at partilederen er troværdig og har folkets sympati som politisk person. Og at det er vigtigt, at alle tingene spiller sammen for at man kan få en større troværdighed til personen, som ligesom skal gennemføre de her forskellige ting. Og det var så Molis modellen. Vi vil sige tak til Anne
Anne. Ja, vi vil gerne sige stor tak til Anne og Louise, og så et meget lille tak til Henriette. Men ja, hej!